Vent. Now Hebo sitting in Orsett. Oh ja, he's had him a good fart. Linker, der sætter noget. Energisk. Vældig energisk af Jakob Sten Christensen. Er Dinkra afsted, så kommer Bjørk i storm ned mod ham. Er Dinkra! Ualmindelig skarp! Kolibali samler op. Mads Hansen. Er Dinkra. Det er godt, det der er Dinkra. Den får han ned på jorden. Er Dinkra, så starter han ellers. Et løb mod mål. Antman kommer igen på den fjerne. Kolibali. Han ser fed helt skævt på i dag. Det er fire gange, han laver et... okay, han har jo selvfølgelig også måske en lille skade. Nu må de jo tage færre på, så ude på bænken. Hedinger glider af på Thomasen. Prøver at finde Diomande. Den har Banner halvklaret. Jeg tror ikke, I vil rykke ned. Spiller som om, at det er... Det er ude af hjertet. Her kan der komme en scoring. Øj, det er godt banket ind af Simon Adingra. Hvor er det stærkt spil. Har et godt kort i banken. Spillet fortsætter. Simon Adingra. Med møje besvær, han kommer forbi. Han skal jo spille sjældent. Det må også være mega irriterende. Det her må også være irriterende for AGF'erne. Svensson ind mod Adingra! Farlig aflevering der fra Tjebali lige ind i banens midte. Så Dinger modtager den fra Jakob Sten Christensen af Dinger. Og Banar på plads. Og den går ud. Ja, der er Jørgen. Dinger, og så er der selvfølgelig noget, de kan sætte sammen den anden vej. Er Dinger, både Gojani og Salkvist er opmærksom på ham her. Er Dinger til Schellerup og Dinger. Der er masser af nordsjælland folk med indenfor. Så ser vi, hvor hurtigt han er. Adinkra slipper forbi. Adinkra er en alene. Men Mikkel Andersen 2-1 Nordsjælland. Kynisk kontraangreb for gæsterne. Adinkra ligger modsat. Får den herover. Simon Adinkra. Stadig Adinkra ind mod Eliasson. Og så står det 1-0 til FC Nordsjælland. Han er så skarp. Kofod Andersen med det korte hjørnespark. Og Dinkra, der er farlig på de her små områder. Det ved vi, og så er det Mads, der dukker frem og scorer til... Jakob Sten Christensen med Victor Lind på nakken. Dinkra holder fast i den. Det er slagtet af Onyedika. Så de kommer under for meget pres fra FC København. Der kommer ind og får... sat en afslutning afsted. Rent spillemæssigt her kommer bolden så op til Nordsjælland. Schellerup. Dårlig udspark for Carl Gren. Dinkra ind og sparke! Super redning efterfølgende fra Carl Gren. Det er... for dig. Ind i studiet. Ja. I morgen. For Silkeborg tiden. Åh, stor redningsfejl, og så er der reducering! At Dinkra... det er en første halvleg med fejl på fejl. En time spil. Stadig muligheder for begge hold her. Dinkra. Der er masser af dynamik i IFK Nordsjælland. Altså, det er jo ikke... så jo i den her afsluttende fase, hvor godt de kan spille fodbold selv. Nej. Kæmpe fejl her. Kan lukke det definitivt her. Er Dinkra til værs her, men det bliver ikke. Backroom staff, at der... bare tale om en advarsel til Frygge her, hvor Adinkra, han driver gæk med OB'erne. Sætter lige. Sabi, det kan han ikke. Ibrahim Magic, ganske udmærket. Indhop skulle jeg lige til at sige, at Adinkra med en mulighed, og så står det 3-1 til FC Nordsjælland. Tredje sæsonmål er... Jamba med en tilbagelægning og en gave. Spids! Og Nordsjælland gør det færdigt til sidst! Sønderjyske! Den Pedersen om, hvem den næste håndfuld spiller, vi ikke kender. Han er altid klar med lidt. Vi har set nogle af dem i aktion i dag. En af dem kommer her, og slutningen kommer derfra. Dinkra. Godt målmand tager bare det, Jesper Hansen.
Mål mod netop AGF, hvor vi spillede bolden op hele vejen fra målmanden. Og Dinger er godt træk, det her skal godt ind. Jeg synes, der sker noget altid, når han er kommer på banen. Ja, det er rigtigt. Det er fin dag. Tre ekstra minutter minimum skal vi have. Og Dinger, teknik. Med bold for Rasmus Falk. Og Dinger har gjort et interessant indhop her. Glider han igennem midten, og skal også have et frisk bok i første 89 minutter og 20 sekunder. Der kan komme muligheder til sidst. Den her får lov at passere hele vejen over til at Dinger. Det er godt bok! Ja. Den kunne ikke ramme meget bedre. Indskiftet